Jørgensbøl. Synes du, det er en god idé, at man som ung har mulighed for at udøve sin kultur og subkultur? Ja, jamen det synes jeg da bestemt. Det synes jeg faktisk ikke kun for unge. Jeg synes da, at vi alle sammen skal da have mulighed for at udtrykke os. Altså hvis man får sådan et samfund, hvor alle skal opføre sig nødvendigvis på samme måde, eller have sådan meget konforme værdier og ens værdier, det bryder mig ikke særlig meget om. Okay. Hvis man lukkede ungdomshuset, tror du så, at man kunne få mulighed for at udøve samme kultur og se de samme små koncerter, som man kan som ung? I virkeligheden så tror jeg meget på, at miljøerne også kan skabe noget selv. Altså jeg tror, at hvis man lukkede det i morgen, så tror jeg, at man ville finde andre steder at gøre det. Kan man have et anarkistisk ungdomshus, som får penge af den danske demokratiske stat eller kommune, men samtidig ikke kan være en del af samfundet? Man kan i hvert fald sige, at det er jo ikke anarkistisk længere. Nej, det er jo alle også, ikke? Altså forstået på den måde, hvis det er statsstøttet, eller kommunalt støttet, offentligt støttet, så er der jo ikke noget anarki, så er man jo indordnet sig under reglerne for at få pengene på et eller andet niveau. Hvis du nu var lige så uenig med systemet, som aktivisterne er, vil du så gå lige så langt, som de gør? Jeg tror ikke på vold. Nej. Det er meget grundlæggende for mig, at jeg ikke tror på vold altså selvfølgelig, hvor man kan sige, staten er nok nødt til at have et voldsmonopol, hvor politiet kan anholde dig og så videre, og bla bla. Men dybest set, så tror jeg på, at noget af det civilisation handler om, det er faktisk fraværet af vold. Ja. Det er også derfor, man kan sige, at i forhold til børn eller skoleelever og så videre, koner, altså for 100 år siden, hvor man slår sin kone, indtil 1937, hvor man tæver sin lærling. Ja. Altså, det er jo ret vildt. Og jeg tror, at hele den her sådan mindre voldspræget samfund, det kommer i et meget civiliseret samfund som vores. Man kan sige, jeg synes, det er lidt sjovt, at du siger det, hvis jeg var lige så uenig med dem. Jeg tror sådan set, de er mere tilfredse med samfundet, fordi de modtager jo virkelig offentlige ydelser i stor grad. Ja, så jeg tror sådan set, de er meget glade for, at vi har et socialdemokratisk velfærdssamfund, hvor man kan få stillet et hus til rådighed, og hvor man siger undskyld til demonstranterne bagefter, eller hvad jeg. Nu har jeg læst lidt her for nylig om, at de højreorienterede partier, de vil gerne have lukket ungdomshuset. Synes du, at ungdomshuset skal fjernes? Jamen altså, jeg synes, det er sådan, at det er klart, at man skal overholde de spilleregler, der er. I hvert fald, hvis man vil have penge for det offentlige. Ja, det er klart. Der er ikke rigtig andre muligheder. Altså, det svarer jo til, at Liberal Alliance, vi sagde, jamen vi vil gerne have pengene for at få partitilskud, men folk kan ikke melde sig ind, for vi synes, det er rart, at vi beholder pengene for os selv, eller hvad ved jeg. Altså, man er ligesom nødt til at overfylde de kriterier, der skal være. Og jeg vil så sige, at i det samfund som det danske, der tror jeg, man kan godt indrette sig nogenlunde, så man har lyst og stadig modtage midler. Jeg tror, det er jo, når man kommer ud og vil især lave vold eller og så videre, så er man jo over, i hvert fald for mig, at se over den acceptable grænse, ikke altså. Så som det ligger nu, så synes du, altså, fordi de har overskredet grænsen, og fordi, så skal det fjernes? Ja, jeg synes i hvert fald ikke, at det offentlige skal støtte, at man kan få penge til det, hvis der er vold.